I den her video vil jeg vise, hvordan jeg får monteret sådan en ombukket kant her, som er lukket af. Da jeg lavede den her kant, der startede jeg med at strikke en omgang vrang, og så skiftede jeg til et halvt nummer mindre pind og strikkede de sidste omgange, fordi så er jeg lidt mere sikker på, at den ikke flaner ud af, når jeg har monteret den. Efter jeg lukkede mit ombuk af her, så efterlod jeg lige en god lang ende, som jeg kan bruge til at montere med. Og hvis du ikke har gjort det, så sætter du selvfølgelig bare nyt garn til. Men nu vil jeg lige bruge lidt tid på at finde ud af, hvor jeg gerne vil sætte det første sting, sådan så at jeg er sikker på, at det bliver lige. Så det første jeg gør, det er at finde den første maske på omgangen. Og I kan se, at jeg har den sidste her, hvor at tråden her fra min aflukning sidder. Så jeg har altså den første maske her. Den maske vil jeg gerne finde på vrangsiden. Så nu vender jeg lige min prøve på vrangen her, så I kan se, hvad jeg laver. Sådan der, og så skal vi have bukket den her kant op. Så hvis jeg kigger på den her maske, så ved jeg, at de vrangbuer, jeg kan se på vrangsiden, det er dem, der ligesom peger nedad. I ved, der er både nogen, der peger opad og nedad. Så hvis jeg lige vender rundt her, så er de vrangbuer, der hører til denne her maske, altså dem, der vender nedad her. Så den linje, eller række af vrangmaskebuer, den følger jeg op her. Og lige sådan et godt stykke heroppe af. Så mærker jeg den lige sådan der. Så har jeg styr på den række, det er altså den række vrangbuer, som hører til den første maske på omgangen. Så nu skal jeg have placeret den i denne her retning, så der bukker jeg den op, og man kan selvfølgelig godt tælle masker, så man er sikker på, at det ligger fuldstændig som det skal, men jeg plejer altså bare lige at lægge det pænt fladt op her. Og så kigger jeg, og det er jo de her vrangbuer, der vender nedad, som jeg gerne vil sy i. Så hvis jeg kigger her, så kan jeg se, at kanten ligger så pænt ved siden af den række af vrangbuer, der vender nedad her. Så den følger jeg hen, og det er sørme lige den øverste her, min nål sidder i. Så nu tager jeg den nål, jeg har trådet, og sætter ind i denne her maske. Sådan der. Så har jeg altså placeret mit allerførste sting her. Og det jeg så skal holde øje med nu, det er, at jeg bliver i den samme række. Så hvis vi kigger her, så er der den her, der vender nedad, den her, der vender opad, den her, der vender nedad, den her, der vender opad. Så jeg har altså min første her, min næste skal så være i den næste her, der vender nedad, og i den næste her, der vender nedad, og så videre hele vejen rundt. Men jeg går altså ind i en maske heropfra, og så går jeg ind midt i aflukningskanten hernede. I kan se, der er sådan en kæderække her, hvor jeg går ind midt i masken. Sådan der. Og så går jeg bare ind i den næste bue, der vender nedad her, og ind midt i den her aflukningskant. Ind i den næste herop, der vender nedad, og ind midt i masken hernede. Og jeg passer altså på ikke at stramme for meget. Ind i den næste her, og ind i den næste hernede. Nogle gange, når jeg syr sådan en kant her, hvis det er på lidt små pinde, så kan det altså godt være rigeligt kun at sy hver anden. Så jeg har den næste her, den springer jeg over, går i den næste igen, og syr i nummer 2 hernede. Så ser det sådan her ud i stedet for, men du får ikke en lige så tyk syet kant, når du kun syr i hver anden. Men det må du vurdere efter
hvad det er, du har strikket, om du synes, det bliver fint. Nu har jeg lige syet et stykke her, så I kan se, hvordan det ser ud, og jeg har altså syet i hver maske på det her stykke her. Og nu vil jeg lige vende det rundt, fordi der findes mange metoder til at montere sådan en kant her. Men den her metode, den synes jeg altså er rigtig god, hvis man gerne vil have, at det er fuldstændig usynligt fra retsiden, hvor at man har monteret kanten henne.